Min nytårsforsæt er, og jeg skal bede mig fast i noget, der minder om en startopstilling, selvfølgelig, og få noget mere spiltid. Nej. Get taller, level. Try get taller. Jeg skal tabe mig. Det tror jeg, Signe, hun har sagt. Jeg skal tabe mig. Jeg skal ud og løbe meget. Det har jeg sgu nok ikke. Privat, det er fortsat, hvordan det forgangne år har været. Altså bare at være grundlykkelig. Fodboldmæssigt, der handler det om, at vi skal spille rigtig stærkt forår. Færre møder, mere frokost, og så skal vi have købt noget brasso. Og så skal jeg til at måske score nogle mål, når jeg får chance. Det skulle være meget hyggeligt. I kan tro, det bliver høje mål. Som I nok ved, så sætter jeg rigtig høje mål. Brasso, det er det, man bruger til at pusse sølvtøj. Ja, det er højere end mig. Det er en høj mål. Jamen det må være at få fodboldkanonen til at spytte endnu flere bolde ud, end de har gjort her efteråret. Mit forsæt er, at vi som minimum bruger den tredje plads, som er vores målsætning, så det er sådan set det alt års køkken. Vi skal bare ud og blive ved med at have det godt. Den ene er på Brøndby fortsat tilbage, kæmpe alt hvad vi kan tilbage mod toppen af dansk fodbold. To gør verden til et bedre sted at være.